Hold. Jeg får varme af det her. Men var det dog bare hyggeligt. Se, nu er klokken 20:23. Vi skal til at slutte af. Vi slutter med noget helt andet, end I havde forventet. Nu havde I troet, der kom et bluesnummer, men nej. Det gør der ikke. Her kommer der en disco-sag, et nummer som hedder Long Train Running. Den går så der. Would you be now?
Ulrik, han får lige en tur til. Jeg ved ikke. Hvad siger du til det? Vi skal da lige have et ekstra nummer.